Mit navn er Nana, jeg er 10 år gammel, og jeg har mødt Sabrina Carpenter. Hele startede med, at jeg fik koncertbilletter i julegave til Sabrina Carpenter. Efter koncerten var der en fra Sabrina Carpenters crew, der spurgte, om jeg gad med ned og få noget merch. Og jeg tænkte bare, ja tak. I'm working late, 'cause I'm a singer. Det var den vildeste følelse ever, fordi hun kommer ud, altså, hvad skal man gøre? And you're just so precious. You made my whole night. Thank you. You look beautiful too. This your outfit and your hair. No, the jewels. They're so cute. Det var min første koncert, så jeg tænkte meget over, hvad det var, jeg skulle have på. Så jeg valgte den her lille kjole med paljetter på. Vi tog over 200 rhinestones i. Det tog lang tid. Og så havde jeg så nogle her med tekst. It looks amazing. Do you want to take a picture? Sabrina Carpenter, hun er mega sød. Hun spurgte, om jeg ville have et gram, så tog vi et billede sammen, og det var også min baggrund. Og så synes jeg, det var rimelig cool, at hun sagde, at jeg skulle hilse mine venner hen i skolen. Så jeg skrev til nogle af mine venner, som er rimelig store fan, og de gik helt